noget, du kan støtte ved at give et bidrag til Lonnie Starfonden, Red hele verden. Og du kan melde os, du kan nemlig melde dig på vores hovedkontor. Det ligger et sted inde i byen, og det er jeg sikker på, at I godt kan finde. Bum, støt op, mine damer og herrer. Nu skal vi ikke mere og mere penge med næbet i postkassen, nu skal vi nemlig have sjov. Mine damer og herrer, det er blevet tid til at gå i gang med at lege igen. Det er nemlig nået til aftens næste leg. Vi skal nemlig lege. Goddag, hvad skulle det være, mine damer og herrer? Hvad for en leg? Hvad skulle det være? Nej, ja, den kender jeg ikke. Ja, hvad skulle det være? Nej, det er, så skal jeg fortælle dig. Det er en leg, der går ud på, at du vil gerne købe noget. Det skal jeg gætte, hvad er. Og så har jeg en butik, så skal du altså gætte, hvad min butik er. Vi har 2 minutter til legen, og vi må gerne spørge undervejs, men vi skiftes til at spørge. Og når der er gået 2 minutter, så har vi 3 gæt hver. Yes. Godt. Så viser vi vores kort. Jeg starter med at vise det herover. Sådan. Ja. Og så gør du lige det samme. Gør det samme. Yes. Og så går vi i gang, så siger vi. Goddag, hvad skal du være? Jeg skal bede om... Du skal bare være dig selv, Anders, så det er helt fint. Okay. Jeg skal have sådan noget... Så der er sjov at kaste med. Åh, det kan du godt få her, men det er ikke særlig pænt gjort. Nå. Godt. Så siger jeg... nå, men det du har... Er det noget, jeg kan æde? Nej. Det kan jeg ikke. Nej, så skal du være meget sulten i hvert fald. Okay, nå. Så er din tur. Men det du kan gøre, er, at du kan... Når du ligesom når ind til kernen, så har du faktisk et ringspil, hvis du, hvis du for eksempel har en lille pind, eller en hvad det kan være. Ja, et ringspil, det kender jeg ikke. Nej, okay. Jeg har kun hørt om på Instagram. Nej, men det... Det lyder meget mærke. Nå, jamen okay, jamen det er dig. God til bacon. Vi er helt med på, at du skal gætte, hvad for en butik jeg har, Anders. Nej, jeg troede, jeg skulle blive ved at spørge om det, jeg havde. Det skal du ikke. Nej, jeg skal gætte det, du har. Ja, men okay. Det er også fint, så har jeg overhalet dig. Ja, det har du fandme. Ja, det er fint. Okay. Så er tiden gået. Ej, var det snyde. Okay. Nå, jeg skal gætte. Okay. Og så er det jo så lige om at huske, hvad det er, jeg har sagt nu. Så nu har du 3 gæt. Ja, jeg siger symaskine. En symaskine, det er en butik, du skal gætte. Ja, så er det nok en symaskinebutik, ikke? Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Okay. Det er det ikke. Endnu en gæt. Du har 2 tilbage. Aha, du har en... nu ved jeg, hvad du har. Du har et mega store center, der forhandler alt. Du har en... Det er rigtig meget forkert. 1 gæt tilbage har du. Okay, du har et dambrug. Nej. Nej. Det har jeg ikke. Nej. Det var jeg. Jeg er en dårlig mand til at lege. Ja, det er helt galt. Ja, det er du. Ja, du har rigtig meget tabt. Har du en træstup? Altså, jeg har jo ingenting. Det er jo det, jeg skal købe for helvede. Ikke? Ja. Men det, du gerne vil købe... Det er ikke nogen træstup. Det er ikke nogen træstup. Du vil gerne købe et par briller. Heller ikke. Nej. En muldvarp. Nej. En bæver. Det var 3 gæt. En nål. Nej. En cardigan. Nej. Nej. Nå, jamen, så vandt jeg lejen. Mine damer og herrer, det var god dag. Hvad skal det være? Ja. Der er ikke så mange mennesker, der kommer igennem livet uden hudafskrabninger på knæskallerne, som man siger. Og på hånden. Ja, og for hånden. Ja. Ja. Hvad har du lavet med den? Jamen, den ja, har... det kan vi høre på en anden tidspunkt. Ja, ja. Anders, har du haft en ubehagelig oplevelse fra din barndom, du gerne vil dele med os? Jeg har haft nogle stykker, ja. Jeg har, ja, ubehagelig, ja. Altså, man kommer ikke måske uden. En, hvor du blev lidt forskrækket? Ja. Ja, bevares. Jamen det, jo. Bevares, må vi høre den? Ja, ja, det må vi. Jeg kan faktisk huske, det ja, endte med... Ja, sætter mig lige her, for det kan godt være lidt svært at snakke om. Ja, der skete jo det, jeg var på koloni. Altså, nu kan det godt koloni være, at slå det lidt... Ja, børnehave. Koloni, ikke? Og så var vi nogle stykker af ungerne, der var ude og gå i skoven, og så pludselig så hørte vi jo sådan en... Ja. Nu kan du se, nu sagde lyde lige pludselig, ja, du blev ikke så bange. Bange. Ja. Men vi blev meget bange. Ja. Og så løb vi hjem, fordi vi troede, det var vores pædagog, der havde gjort løb hjem, de gik ikke. Nej, vi løb, vi spurtede, er du vanvittig? Og så tænkte vi, at det var vores pædagog, de tænkte. Frank. Og da vi så kom hjem, så stod han og vaskede op, så kunne vi jo regne ud, så var det ikke ham. Det var en trold. Hvad gik der gennem hovedet, da han stod og vaskede op? Jamen, at så måtte det have været en trold eller et overjordisk væsen, måske en børnelokker. Ja, så vi måske måtte... var det en pædofil, som havde jagtet Anders. Ja. En masse tanker gik gennem hovedet på os, og det endte faktisk med, at vi bevæbnede os med tornegrene og gik ud for at finde det der monster. Ikke? Anders var bedækket af buske. Ja. Bedækket betyder så noget lidt andet, men jeg var dækket af buske, ja. Ja. Men så skreg den igen. Hvad løber der gennem hovedet, da den pludselig sagde bø? Jamen, jeg var stiv og skræk, jo.
og smed min pind, og så løb jeg hjem igen. Smed en pind? Jeg smed en pind i min allerbedste bukser. Ja. Er du stadig bange, når du tænker på det? Nej, fordi i dag har jeg fundet ud af, at det var sgu nok ham Frank alligevel, og så han bare lige smuttet hurtigt hjem. Ja, det var en helt anden, der hed Frans. Det var slet. Ja, men jeg blev meget bange dengang. Ja, ja. Ja, det gjorde jeg. I dag er jeg kommet den gang, ikke i dag. Ja. Ikke i dag. Det er utrolig rørende. Ja, men det var i dag, du fandt ud af, at du blev bange. Jeg skulle bare lige tænke tilbage på noget, der gjorde mig bange dengang, og den står ret tydeligt for mig. Står ret tydeligt. Helt tydeligt. Ja. Klokke klart den dag. Klokke klart gør det. Utrolig flot historie. Giv lige Anders en tak. Tak for det. Det virker som om, det er utroligt traumatisk at snakke om. Ja. Ja. Man kunne godt mødes under lidt mere private former, hvis du har lyst til det. Nu nævnte du selv brunch, og du godt ville lave den til mig. Om lidt, så skal vi have en pause, og efter pausen, så skal vi snakke om alt det, Anders ikke tør at gøre, eller nægter at gøre. Vi er tilbage lige om lidt, mine damer og herrer. Det skal ske nu, at jeg skal ned i en kasse. Lydtæt, vandtæt, støjtæt, meget tæt. Til Vild med Talent. Jeg er besøg af Anders Mattesen. Og vi skal lege, vi skal se klip, og vi skal alt muligt. Og jeg har også en lille sang i ærmet til allersidst. Lad os kaste os ud i det. Anders, på den ene side, så kan man sige, at du har prøvet utrolig mange ting. Der er også nogle ting, du ikke har prøvet. Har du nogensinde prøvet at optræde nøgen? Ja, men ikke sådan offentligt. Okay, men det kan godt være, at det blev optaget måske alligevel? Ja, på en telefon muligvis. Ja. Okay, din egen telefon? Eller? Nej. Nå, det kan godt være, du vågnede op og tænkte, nu skal jeg lige se. Det er for at kunne komme i gang med. Lille, nej, jeg har sgu aldrig optrådt nøgen. Nej, okay. Nej, var det noget, du kunne finde på? Nej. Nå, okay. Hvorfor ikke? Jamen, det er ligesom Martin Brygmann har patent på den, ikke? Vi prøver at skrive vores eget materiale. Okay. Ja. Ja. Jeg synes ellers, han er meget charmerende. Det er han. Ja, bestemt. Og han er sjov også. Men altså, han har ligesom flasset sin dealer med flere lejligheder til stor morskab for os alle sammen. Så nu synes jeg, den må have han. Den må han have for sig selv, ikke? Hvad med politik, Anders? Skulle du finde på at gå ind i det? Nej. Okay. Hvis du nogensinde kunne finde på at optræde sammen med Finn Nørbygaard, eller hvor går din grænse der? Den går nok lige omkring der. Okay. Funk Soul Brother. Ja, det godt. Hvad med sådan noget som at få en ven til at antænde en raket og putte den op bagi? Er det noget, du gør? Ja, så længe han gør det på sig selv. Okay. Altså, det vil jeg synes var meget underholdt. Det er sjovt, du nævner det med raketter i røven. Ja. Fordi vi skal nemlig se et klip her med nøjagtigt det. Prøv at se med en gang. Like more back. Like you gotta get on your back. Like that. Let me put it in. But get your legs up over your head. Somebody hold his legs back and somebody light it. No, I want to get his legs. I want to see it. I'll get his legs. I'm not lighting. Dude, it's an asshole. Don't hold it with your hand. Wait, make sure it balances first. That's great. Pull your sack up so it sticks out. There, like that. It's red, man. Don't move.